chest to chest, nose to nose, palm to palm. We were always just that close, wrist to wrist. Velkommen til Rendum Kirke! Engang hed kirke Rendum Købing Kirke, og i 1406 hed den Rendum Kirke, og nu hedder den Rendum Kirke. Engang blev offerhøjen her brugt til at ofre dyr og alt muligt andet. Det her er den ældste sten på Rendum Kirkegård. Her blev Johan Georg von Lotti begravet. Han købte kirken i ca. 1700-tallet. I 1770 havde Johan Georg von Lotti en lille hær. Når soldaterne skulle i kirke, så lagde de deres våben i våbenhuset. Nu er vi kommet op fra kirkeloftet. I gamle dage der gemte man korn heroppe. Og det her, det brugte man som et kran til at tage kornet op med. Nu er vi kommet op til kirkeslottet. I 1896 var tårnet udhøjt. Den er blevet stykket op 2 gange. Nu vil jeg gerne fortælle, hvordan den virker. Øverst over, der er der en motor, som får et hjul til at dreje, som får klokken til at ringe. Når der skal kimes juleaften, er det den motor, der får de der små hamre til at slå ind på klokken. Vi står uden for kirken ved en gammel dør. Den her dør kommer mændene ind af. Mændene og kvinderne kommer altid ind fra hver sin side. Mændene kommer ind fra syd, og kvinderne kommer ind fra nord. Her står vi over for præstetavlen, hvor alle præster har beskrevet noget. Og den ældste præst, han var præst i 63. Og den præst, vi nu har, hedder Mogens Tams. Han blev præst i 1994.